Formålet med dette forsøg er at fremstille eten på gasform af etanol på væskeform. Og dette gøres ved at fraspalte et vandmolekyle fra et etanolmolekyle. Og det kaldes eliminationsreaktionen, og den ser således ud. Følgende reaktionstype i dette forsøg er en elimination, som ser således ud. Det, der sker derefter, er, at der bliver tilsat en syre. I dette tilfælde var det 50 ml koncentreret svovlsyre, og ud fra dette får vi følgende. Hermed kan vi se, at der er blevet dannet en dobbeltbinding, samt at vi har en H2O-gruppe til overs. I vores forsøg afbrænder vi 50 ml koncentreret svovlsyre, 20 ml etanol og 10 gram sand, så det skal boble pænt. Når det er blevet forbrændt, vil det se cirka sådan her ud. Og her er der, hvor der bliver dannet kulstof. Etanen vil herfra sive over, hvor svovldioxiden vil blive opfanget af natriumoxiden. Etanen går herfra videre ned i vores vandbad med 4 cylindre, og når vandet er sivet ud af cylindrene, er etanen blevet opfanget. En anden måde, man kan påvise den dannede etan, er ved at lade gassen boble gennem brunvand. Hvis reaktionen forløber, som vi forventer, vil brunvandet miste sin farve. I vores forsøg ser eliminationsreaktionen således ud. Jeg starter lige med at tegne etanol. Og når der så fraspaltes et vandmolekyle fra etanolmolekylet, vil reaktionen se således ud. Og som det kan ses, er der efter fraspaltningen opstået en dobbeltbinding her, og der er blevet dannet en H2O-gruppe. Når vi lader gassen boble igennem brunvandet, vil reaktionen se således ud. Der er her tale om en additionsreaktion, da vi kan se, at etenen mister sin dobbeltbinding, samt at Br binder sig til de to C-atomer. Her mister den dobbeltbindingen, og den binder sig til de to C-atomer.